Så går de hen og bliver gift med nogen, så bliver de skilt igen. Og så er de nået at få nogle børn. Og så møder de en ny, som så også har været gift og skilt før, som så i forvejen har nogle børn, som de så får børn med. Er I med? Overhovedet ikke. Nej, det regner jeg heller ikke med. Se, når man regner det hele, vi handler de kvarter, de er lidt adopteret og sådan med. Så kom nummer 14 i går, nummer 15 kommer i januar, og nummer 16 i marts. Og ved I hvad, min mand og jeg, vi har stadigvæk fire børn. Fire sønner, der ikke har fået nogen børn endnu. Ja, ikke også. Jeg har godt gået, der er nogen, der så ganske svagt klapper. Det var en medlidenhedsklap. Det var jeg godt klar over. Ej, det er sgu ikke sådan, men det er nu meget dejligt. Vi har Filippins barnebarn, der kommer her. Det er hende, der kommer i marts. Ham, hende, det er vist nok en pige. Ja, det er ikke helt officielt, men det er det vist. Så har vi to thailandske, halv danske, halv thailandske. Og så har vi tre grønlandske, halv danske, halv grønlandske. Og så resten, det er bare almindelig hvide. Men vi er sådan lidt internationale i vores familie. Min mand og jeg kommer fra Aarhus. Så ja, ikke? Det kan sgu da godt kaldes internationalt.